Hej alle sammen, velkommen til den her video. I den her video skal mig og min far ellers bare lave den der nummer-challenge, hvor det er, at der står en masse numre her, og så har vi sådan en ark her, og så skal man ellers bare krydse af, indtil den anden har sat en cirkel. Og hvad er nummerne fra? Det er fra 0 til 100. Okay. Og så skal man ellers bare sætte en ring rundt om det, og så er det sådan den anden stor. Jeg håber, det giver mening. Lad os lige prøve. Hvem starter jeg også til at sige et nummer? Det gør du. Okay. Ja, så skal jeg bare lige finde et nummer, jo. Okay. Jeg siger 19. Ej, det har jeg næsten lige set, mand. Ej, nu kan jeg slet ikke finde det. Ah, der. Okay, så jeg fik... Prøv at se, hvor mange jeg fik. Okay, så nu er det ellers bare Peters tur til at sige klar? noget. Ja. 75. For helvede, jeg ved ikke. Der! Hvad gør det? Okay, så nu er det ellers bare min tur igen. 13. Nå, så Nej, det er mig, du. 53. Der. Ej, der fik jeg ikke så mange på den der. Ej, lige også af dig. Sig det til. 41. Få nu. Den fandt jeg bare på 3. Okay. 29. Der. Du har ikke sat ring om dem. Der. Så der er igen. 2. Der! Okay, vi skal lige vise en status på, hvor langt vi er nået. Jeg er nået så langt her. Og du er nået så langt der. Okay, så er der skal sige nummer. Nej, det er mig, der skal sige nummer. Ja. 51. Ja. Pis, så gik det hurtigt, det der for dig. Er du klar? Ja. 25. 25. Du får noget. Okay. Ni. Ej, hvor fuck er det? Der. Fundet. Yes, jeg har mange. 57. 57, fuck. Så du kan ikke bare gå i gang sådan der. Fanden er 57. 7, der! Øj, nu er jeg over. Okay, vi ses i part 2, guys. Vi ses.